Og alle sømænd er glade for piger. Men min skat, du kan stole på mig, for det er jo fuldkommen sandt, når jeg siger, at mit hjerte. Det er sjovt, når vi Stockholm er grøn, sagte gå hjem gennem staden. En kys ind går man sagte igen, jeg sagte en tur gennem staden. Og det er nat, og hvor to lys på et bord, 3 forløsende ord, 4 glas fyldt med ungdommens båd, 5 slags smil til dessert, 6 små kys, 3 til hver blev betalt. Why not take home? When you're smiling, yeah, when you're smiling, all the whole world is smiles with you. Hey, when you're laughing, ha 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 ha.